Er klar på det? Ja, vi er klar. Okay, nu skal I høre. Vi har snakket om et koncept, fordi vi har jo taget og studeret med VOC, hvor I så første mig også, for ligesom at opnå noget, der ligner en kompagne. Vi har stillet på, at hele vores idé, fundamentet for idéen, det skulle være, at vi prøver at få sammenhæng mellem 2.0 og gode oplevelser. Så hvis vi kan få implementeret alle de her alkoholfri øl, blandt koncerter og oplevelser, og står det her, hygge, samtaler, sport, whatever, så vil folk måske kunne huske det, og sådan så at skabe noget sammenhæng mellem de to ting. Vi prøver at ramme unge i alderen mellem 20 og 25 år, som muligvis ikke er dem, der er nemmest at få fat i, men vi vil prøve ligesom at se, om vi kan binde dem op og få nogle af de vaner ind blandt unge. Så ligesom at ændre den danske alkoholkultur. Nogle af de navne, vi har snakket om, det har været Less is More Tour og 0% alkohol, 100% sjov. og de slogans, som vi forbinder med det, eller vi vil bruge, det er en oplevelse, du husker, eller det her, hvor vi bruger 0 konsekvenser, 0 tømmermænd, 0 drunk text, 0 hovedpine og 0 fortrydelser. Sådan så det hele tiden er 0, der er i time. De udfordringer, vi eventuelt har, det er, at vi ved, at den danske alkoholtur kultur er meget stærk, og vi drikker rigtig meget i Danmark, så det kan måske blive et problem. Og det er en rigtig gammel tradition. Man har altid drukket rigtig meget i Danmark. Ja, og det kan være lidt svært måske at ændre folks adfærd i forhold til det. Yes. Så er der noget SoMe her. Vi vil gerne ud på Instagram, Facebook, YouTube og måske noget collab med Snapchat. For at ramme de lidt yngre medier. Smukt. Det er det. Meget, meget smukt, ja, ja. I forhold til feedback, jeg synes, jeg overordnet set, jeg har fat i noget meget, meget godt. Men måske, hvis man skulle sige noget, I kunne arbejde med navn eller slogan med. Jeg kunne godt lide det der med fokus på 0, det synes jeg virkelig godt. Og så synes jeg også, I er opmærksom på nogle af de vigtigste udfordringer i forhold til, at man lægger sig ud med en stor ændring, at man ændrer alkoholkulturen. Og det er nok ret svært, men ja, man kan stadig prøve. Ja. Nogle af jer, der har det. Jeg synes, han er rigtig godt. Ja. Jeg kan også godt lide slukkerne, det der med 0, der var så klart. Ja, et ordspil eller et eller andet. Ja. Kan du godt lide vores navn? Det første. Det første. Lidt small. Okay. Thank you. Ja. Cool. Super duper, skide godt.